Christian, hvorfor skal vi interessere os for Hitchcock i dag? Jamen det skal vi, fordi hvis man kender Hitchcocks produktion, så kender man faktisk hele filmhistorien, så behøver man ikke at interessere sig for andre. Fordi Hitchcock er den eneste instruktør, der har gjort hele filmhistorien med. Han starter med at lave stumfilm i England i starten af 20'erne. Han laver den første engelske talefilm, Blackmail, i slutningen af 20'erne. Og gennem 30'erne laver han så thrillers i England. Og så i 1940 får Hollywood øje på ham, så tager han til Hollywood og laver i 40'erne og 50'erne de mest fantastiske Hollywood-film, der er lavet. Og så midt i 60'erne laver han nogle af de første tv-serier, der er lavet. Så han har ligesom gjort hele turen med fra stumfilm til tv-serier. Hvor stor en betydning har Hitchcock for filmhistorien? Ja, altså det er jo kompliceret. Det er klart, at der er mange, der efterligner ham ved at lave thrillers. Men det slipper de som regel ikke særlig godt fra. Altså hans thriller-elever er ikke særlig interessante. De af hans elever, der er mere interessante, er dem, der lærer af hans filmteknik til at lave helt andre film, end dem Hitchcock selv lavede. Og der er den største af dem nok franskmanden François Truffaut, som har lavet den mest spændende filmbog, jeg kender. Han lukkede sig inde sammen med Hitchcock en uge, og så snakkede de fra morgen til aften. Og det kom der en fantastisk bog ud af, om hvordan man laver film. Altså virkelig en lærebog for alle, der gerne vil lave film. Og for alle, der interesserer sig for film. Men Truffaut laver jo som regel ikke thrillers. Han laver hverdagshistorier fra Paris. Og der kan han altså også bruge Hitchcocks filmteknik.